Hej små regnbuekillinger. I dag der vil jeg spille lidt Minecraft. Ja. Så jeg 2 sekunder. Det er forresten på min tablet, så det. Men det bliver ikke en hvilken som helst Minecraft. Det bliver en lidt se hvad du kan bygge. Så vi kalder den. Skal jeg lige slutte det der. Vi kalder dem for build. Ja. Og det er en blandet fladvand. Building terrain. Waiting. Wow. Sweet. Jeg har nogle her nu. Her er det der. Her er og så trækker jeg ind, og så bygger jeg det. En burger. Okay, skal vi se hvor god jeg er til at bygge en burger. Jeg tænker lidt, jeg bruger det der som burger. Ja. Ost. Tomater. Salat. Og bøf. Sådan. Og så tænker jeg egentlig bare bygger det. Så ja. Dun, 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 dun. Okay, hvad har man altid i bunden? Salat, I guess. Jeg retter det til bagefter. For eksempel på der kalder på bagefter, men nu gør det bare sådan. Og forresten, det er første gang, jeg sådan rigtig optager hele min skærm. Jeg håber virkelig, det fungerer. Okay. Og hvad har man så? Ikke? Jo, bøf. Sådan det. Er det ikke? Nej, overhovedet ikke. Upti. Sådan der, og så har man, nu ved jeg ikke, nu laver det bare lige. Den skal jo være lige sådan her nogen. Sådan der, og så små tomater. Det bliver tomater der. Så 4 tomater. Ja. Det jeg vil ikke kalde det kønt, men ja. Nu skal vi bygge toppen af burgerbollen. Jeg har lige hørt en sang, der hedder The Gay Song. Så nu har jeg den på hjernen. Det er pænt irriterende. Det er det, jeg kalder for en burger. Sådan der. Upti. Så ja, det er egentlig bare det, jeg tror, jeg vil ikke kalde for en burger, men ja, jeg ved ikke hvorfor, jeg tror bare det er herinde. Ja, det er nok den grimmeste burger, jeg nogensinde har set. Men ja, det var mit forslag til at lave en burger i Minecraft. Så ja, det her bliver nok til en lille serie, der hedder What Can I Build in Minecraft? Selvfølgelig.
Så ja, jeg håber bare, at I kunne lide den her video. Så ja, vi ses. Bye bye.